Vi får oplyst, at vi har en kasse, som ikke har noget låg, og ved den der får vi så at vide, at længden den er dobbelt så stor som bredden, og bredden får vi så at vide, at den hedder x, så derfor er længden så 2x. Vi får også at vide, at højden den hedder h. Så er vi så kommet frem til, at overfladesarealsformen er x gange h gange 2 plus 2 gange 2xh plus 2x gange x. Og så skal vi opskrive en formel for kassens rumfang, udtrykt ved x og h. Og vi ved, at formlen for at udregne rumfang af en kasse er volumen er lig længde gange højde gange bredde. Og så indsætter vi bare vores egen tal for længden, højden og bredden. Og vi ved, at rumfanget er 800. Derfor kommer en formel til at hedde 800 er lig med x gange 2x er lig gange h. Nu da vi har fundet rumfanget, så kan vi vælge at isolere h, da vi har formlen 800 er lig med x gange 2x gange h. Og så derfor så kan vi vælge at isolere h, og derved, ja. Vi finder h-værdien ved at sætte den i den her formel, hvor vi solver, når vi som sagt har brugt denne formel, til at komme frem til, at h er lig med 400 divideret med x i anden. Og det her det går så videre til opgave D, hvor vi skal opskrive en formel for kassens overfladeareal udtrykt ved x alene. Derfor så kan vi så tage, i stedet for at sætte h ind i formlen, og så kan vi sætte de 400 divideret med x i anden på h's plads, så formlen kommer til at hedde o er lig med x gange 400 divideret med x i anden gange 2 plus 2 gange 2x gange 400, den form. Og nu hvor vi så har sat den ind, så kan vi videre til E. Ja, opgave E, den går ligesom ud på, at vi skal tegne en graf, der viser, hvordan overfladearealet afhænger af x. Og den graf, den har vi her. Vi kan også se den fint her. Så den har vi tegnet ind, og der kan vi se, at y afhænger af x, altså overfladearealet afhænger af x. Vores opgave F, den sidste, den går ud på at bestemme den værdi af x, der har den mindste overflade. Så vi skal faktisk bare finde den mindste værdi. Det gør vi herinde på Inspire ved at sige ned, og så undersøger vi grafen. Finder minimum. Sætter den dum. Og herhen til. Der kan vi så se, at minimummet på x-aksen er 8,43. Det var så det. Den